Næste rytter er Rikke på Søren. Og efter Rikke bliver det start nummer 12, Julie Bulli Pedersen på Rolsteds Cashhot, og derefter bliver det start nummer 13, Michelle Lynggaard. Den foregående rytter, Camilla K. Larsen på Felicity, sluttede med 0 fejl i tid 68,22, hvilket rækker til en foreløbig førsteplads.